Ingen News og Co. uden at vi har dyr med, så nogle gange så sidder vi og kigger på muntre dyrebilleder af søde små dyrebørn. Men det er ikke det, vi skal nu. Nej, vi skal til noget, som jeg i hvert fald ikke vidste ret meget om, da jeg mødte på arbejde i morges, men som jeg er blevet lidt klogere på i løbet af dagen efter, som jeg har læst mig lidt ind i det. 3 danske dyreklinikker er begyndt at bruge terapeuten Ditte Jong, som kommunikerer, siger hun, direkte med hunde og katte og heste og alle de andre dyr, hun kommer i kontakt med. Her er vi i konsultationen på Nordre Dyrehospital i Aarhus, hvor hundeejeren Eva er mødt op for at få hjælp til sin hund, der er stresset og til tider aggressiv. Ditte Jong fortæller, at hunden har brug for mere disciplin, træning og mad. Også Morud Dyreklinik på Fyn og Dyrlægehuset Kolding benytter sig af Ditte Jongs kunde som supplement til deres gængse behandling. Det er jo meget velkendt inden for humansektoren, at man er begyndt at tænke på helheden af patienterne. At sind eller psyke og fysik hænger sammen, og nogle gange kan tarmbakterierne påvirke den mentale tilstand og omvendt, og hvorfor ikke også hos dyr. Vi vil gerne se på dyret som en helhed, og der synes jeg også, at det mentale det er med. Og hvis det der kan supplere med det, så er vi kun glade for at kan tage det med til de klienter, der ønsker at få det med. Og så har vi dig med os, Ditte Jong. Tak for det. Du har brugt dagen i dag, har jeg fået at vide, på Nordre Dyrehospital i Aarhus på det her. Men jeg er nødt til simpelthen lige at starte, fordi at jeg ved så utroligt lidt om det her. Jeg har haft dyr selv, kat, hund, skildpadde, vi har også haft fisk, og vi har som også haft en fugl på et tidspunkt. Hvad er det, du kan med de dyr? Jeg kan fornemme dem rigtig, rigtig godt, og på den måde skaber jeg jo en samtale, kan man sige. Men vi kan jo godt blive enige om alle sammen, at dyrene ikke taler. Så prøv lige at uddybe det en lille smule. Altså, hvad er det for nogle budskaber? Hvad er det for noget, du får fra dem? Jeg mærker deres energier, og ligesom jeg også vil kunne mærke din, så jeg mærker jo, hvilken personlighedsprofil er det, jeg står overfor. Hvad er det for en dyr, jeg kigger på? Hvad føler de i forhold til deres egen krop og fysik? Og dermed kommer jeg også ind på helbredsproblemerne. Og så mærker jeg deres adfærd og temperament, deres ressourcer, deres udfordringer og hvad de synes om deres mennesker. Men hvad er det for en evne, du har der? Altså, kan du mærke, nu nævner Søren sig selv her, så lad os bare bruge ham som eksempel. Kan du på den afstand, du sidder nu, mærke, hvordan han har det? Er det det, du kan? Ja, i princippet, hvis jeg lige havde noget tune ind på, men det er jo det, jeg lavede hele dagen i dag på Nordre Dyrehospital, og det er også det, jeg gjorde i går på Morud på Fyn. Hvordan tuner du ind på et dyr, der sidder foran? Jeg åbner for alle sanser, jeg overhovedet har inde i mig, og så bliver jeg nødt til at sætte mig selv til side. Det vil sige, mit eget ego er der ikke rigtig plads til i sådan en seance der. Og så mærker jeg, det er jo en intuition gange 1000, jeg bliver nødt til at sætte i gang for at kunne gøre det her. Det forstår jeg godt, og det er også noget, man bruger jo, kan man sige, terapeutisk hos mennesker. Der er jeg med. Hvor jeg er usikker på, det er at tage skridtet over til dyr, fordi man kan sige, dyr har vel ikke en personlighed, spørger jeg dog, som jeg er. Altså det tror jeg, du skulle drøfte med de fleste dyreejere, fordi jeg er ret overbevist om, at de vil være uenige med dig. Jeg mener bestemt, at dyrene har lige så forskellig personlighed, som vi mennesker har det. Hvordan kan du vide, at det ikke er din egen fantasi, der er på spil, når du kommunikerer med et dyr? Jamen, det har jeg også måttet øve mig i rigtig, rigtig mange år. Nu har jeg lavet det her i 17 år. Men det er en mavefornemmelse, som er blevet forstærket i, at jeg øver mig over alle de her år. Og så er det selvfølgelig ejernes egne feedback til mig, som gør, at jeg ved mig sikker, eller jeg føler mig sikker i dag. Nu nævner vi Nordre Dyrehospital i Aarhus, hvor du har været hele dagen. Kan du ikke prøve for os at give et eksempel på et dyr, du har forbi i dag, og som, hvad din indsats, hvad dit arbejde bestod i med det konkrete dyr? Jo, en af dem, det var en hund, som havde et forstørret hjerte, og ejeren ønskede at få hjælp til, og min vurdering, altså hvad jeg fornemmede, at hunden kunne holde til i træning og dens trivsel generelt. Og der mærkede jeg ind i, hvad er det, jeg føler, hjertet gør på den her hund, og hvad er min vurdering, også med erfaring selvfølgelig, men hvad jeg mærker vil være forsvarligt at gøre. Og så indkaldte jeg faktisk Annette Munk Andersen, dyrlægen, tidligere i indslaget, og spurgte hende, om det var forsvarligt. Og det, jeg havde bekræftet eller sagt til ejeren, og det bekræftede hun og støttede mig i. Og så kom hun med sin dyrlæge inputs til, hvad man ellers kunne gøre ved den her hund. Og det skal vi måske lige understrege over for seerne, hvordan jeres samarbejde foregår, fordi det er sådan, at du først ser det enkelte dyr,
og så har du den her terapeutiske samtale, lad os kalde det, med dyret, og så er det så dyrlægen, der baseret på de ting, du så også har at sige, går videre med behandling. Du stiller altså så at sige ikke diagnoser. Nej, det gør jeg bestemt ikke, og det er derfor, det giver så god mening at lave det her samarbejde. Og meget af det, som jeg gør, det piller dyrlægerne slet ikke ved, og det dyrlægerne gør, det er ikke noget, som jeg rører ved. Så mit arbejde, det er at beskrive deres trivsel og deres adfærd og deres psykiske tilstand. Og når jeg når til det fysiske, så får jeg det vist, men der har jeg brug for dyrlægerne til at bekræfte det her. Det er dem, der må diagnostisere det. Det er dem, der er uddannet til det. Jeg sidder med et lille etisk dilemma her, hvad vi skal kalde det. Vi kan kalde det filosofisk dilemma. Altså, jeg betragter dyr som dyr. Og når jeg hører dig tale sådan noget om dyr, så sidder jeg og tænker, om du på en eller anden måde menneskeliggør dyr. Det kan man sige, at det gør jeg, fordi at jeg mener, at dyrene har en sjæl, ligesom, altså de er jo levende, de har en puls, de har et hjerte, de har en hjerne, de har en vilje, og de har et temperament. Men vi kan godt blive enige om, at dyrene på mange punkter bliver mere primitive, end vi gør, fordi at vi kvæg via neokortex i hjernen kan være mere udspekuleret, eller manipulative, eller beregnende, og det gør dyrene jo ikke. Det kan vi kan tænke, gudskelov. Det kan dyr ikke. Nej. Men